Åh, oh, ja, yeah, selvfølgelig. Tom! Flyt for helvede. Hvad fanden? Og hvad fanden sker der her? Jeg har sagt til den fucking kælling, at hun skal tage sit vasketøj. Sved. Åh, mit hoved. Hvad fuck har du gang i? Ja, hvad fanden tror du, du laver? Prøv at se, jeg vælte over vasketøjet nu, fordi du ikke tog det. Den var ny. Skat, vil du ikke godt please komme tilbage til mig? Du må ikke være sur, jeg kan ikke finde ud af at lave mad selv for helvede. Okay, fint. Jeg har alligevel ikke nogen venner, så giv mig dog den krammer. Åh, dejligt. Skat, lad være, slip. Lad os lige prøve med et ganske normalt håndtryk, okay? Okay. Åh, skat, please, lad være, åh, slip, fuck, au, for helvede. Nu gider jeg da i hvert fald slet ikke. Jeg ved altså overhovedet ikke, hvad der sker. Var det den havregryn, jeg spiste til morgenmad, eller var det de 2 kilos vægte, jeg løftede nede ved styrkecentret i går, der har gjort et eller andet? Dapping. Døde det ikke i 2018 eller sådan noget? Nej, prøv lige at se det her. Er I klar alle sammen? Hvordan gjorde du det? Det vil jeg også! Hvordan? Kom nu! Jeg vil også! Hvad? Hvordan? Stop! Ja? Hvilken dag er det i dag? Det er vores månedsdag. Du er helt varm. Hvad skulle der være noget galt med mig? Ja, det er mænd. Altså, du er en mand. Du burde ikke kunne huske sådan noget. Nå, tak skal du have. Altså, jeg kan også huske, hvornår din første dag det er den 19. september. Wow. Og din mor, hun hedder Anita med 2 T'er. Det kan jeg også huske. Okay, du er blevet sindssyg. Psykopat, vi er fanden væk. Jeg er desværre nødt til at slå dig ihjel. Af vidt at seng. Og hvor fanden kan du ikke bare dø? Hvad fuck fejler du? Hvad fejler jeg? Jeg tror spørgsmålet er, hvad fejler du? Det er sgu da dig, der er ved at prøve at slå sin mand ihjel. Jeg kan ikke leve med, min mand ved, hvornår jeg har bødsdag. Det er bare mærkeligt. Hvorfor kan du ikke bare være ligesom alle andre mænd? Åh, nej, ikke igen! Der er næsten ikke grund til at råbe, eller? Det er sgu da det bedste ved at være kvinder. Men nu fandt jeg jo aldrig nogensinde ud af, hvordan han gjorde det her! Ej! Fucking taber. Af Wittersing. Hvad fanden var det?